kategorii czarnych pasów do 92 kg. Geddes Olivier, Rodak Daisy Academy i Wojskowski Piotr Kopakabana. Ja, op, ja, op. Hen mod ryggen, søge mod rygsiden. Pas på omoplata der, Ja, godt, super flot, ja. Igen, Jeppe, op. Face. Hænderne ind på indersiden. Og så bliver der ikke stikker. Super flot, Jeppe. Det står 2-2. Få din venstre hånd på indersiden med det samme. Ja, godt. Hold lavt. Hop den lavt tilbage. No. She's big to go. Ja, sådan. Helt ind til ham. Godt. Helt ind. Yes. Forbi knæet igen. Han må ikke... Op med knæet. Der er gået 1 minut. No, spokojnie. No, za 2 minuty poszły! Nie możemy, bo musimy tutaj dać. Op igen. Ikke find dig i det der, Jeppe. Sprawl tilbage og kom op. Dawaj, godt. Sprawl ned. Lav den der bassin, hvor du sprawler. Du skal tage fat i bukserne. Op igen, Jeppe. Ikke find dig i det der. Op! Suvaj się! Głowę! Wysuwaj się cały czas! Godt, Jeppe. Få din greb og sweep. Der er gået 2 minutter. Połowa, Gozo, połowa! Pas på ham. 3 minutter minęły, dawaj! Der er ikke noget der. Gå efter. Ja. Stærk ham og træk armen ind til dig. Læg pres på ham, stærk ham, Jeppe. Alt din vægt om på en top. Stærk ham. Godt. Hænderne er ude derfra. Godt, Jeppe. Der går 2,5 minutter, og det står lige. Du kunne godt vinde den her kamp. Placer ham udefra. Fjern den der hånd. Fjern hans hug. Ja, jeg træk dig til. Ekstra. Ja. Det er godt, Jeppe. Nu passerer du. Læg tung op. Nej, det må du ikke. Kom nu. Op igen. Du må ikke blive sweepet. Kom nu. Op. Sæt dig op. Tag fat i hans ben og passere. Ja, kontroller hans ben og passere, Jeppe. Kom nu! Ja. Kom så. Vær tight og søm. Op med dig. Du failed an advantage. Kom så. Shakeos Gonzo. Ja. Det er godt. Kom nu forbi. Jeppe, tag fat i ben og passer. Yes, passer. Hold kæft. Hop den lav. Gonzo, minuta do końca. Slå det der knæ. Minuta do końca, dawaj. Nu spinner du med ryggen. Nie masz czasu. Kontroller andre spin med ryggen. Shakeos. Yes. Woo! Tag fat i den der albu. Tag fat i hans nederste albu. Er det godt, Jeppe? Du har ikke fået point endnu. Godt. Tro ved hovedet. Få din hook ind. Få din anden hook ind og få din points. Jeppe.
17 foot, yes, 17 foot. Det er godt! Det er godt! Bliv ved med at tro der. Du må ikke give slip på ryggen. Sæt foden på hoften, sæt foden. Kom op, kom op, kom op og sæt foden på hoften. Sæt din hæl ind i hans hofte. Sæt hælen ind i hoften, mens du truer. Kom op, bliv ved med at rotere. Der er et minut tilbage, kom så. Bliv ved med at truer. Kom nu. Yes, følg din hofte rundt. Din hofte skal vel aligne sammen med ham. Yes, bliv ved. Han har ikke tid.